Sådan der. Så er vi klar til at gå i gang, og på vegne af jer selv og Get Accept, vil vi rigtig gerne byde jer velkommen. Vi er en lille eksklusiv skare i dag, så for at sikre, at vi holder tiden, så kører vi præsentationen igennem, og så vil det være mulighed for at stille spørgsmål afslutningsvis. I skal indledningsvis høre lidt fra mig. Jeg hedder Pernille, jeg er direktør i SuperOffice Danmark, og jeg skal gøre et forsøg på kort at sætte dagens emne ind i en SuperOffice CM sammenhæng, og derefter giver jeg stafetten videre til Peter, som står for dagens hovedindhold, nemlig hvorfor digital signatur, og hvordan I får gjort det til en så let handling som overhovedet muligt at få den her underskrift. Hvordan får vi fjernet forhindringer for dem, der skal skrive under? Det har alle dage været relevant, og måske endnu mere relevant end nogensinde, uden i øvrigt at ville slå plat på corona og den alvorne den situation, vi befinder os i. Peter kommer fra Get Accept, som er en af vores væsentlige partnere i vores SuperOffice App Store. Og Peter kommer vi tilbage til, men først lidt omkring SuperOffice CM og kunderejsen, som jo er et helt centralt emne, når vi taler CM. Målet med et velfungerende CM-system, det er jo at give jer som virksomhed nogle værktøjer til at kunne generere og facilitere interaktion med jeres prospects og jeres kunder i både marketing, salg og kundeservice-faserne. Det kan være generering af kampagner, det kan være opsætning af møder, det kan være aftaler, det kan være tilbud, salg, faktureringer, leverancer, reklamationer, loyalitetsundersøgelser. Og have værktøjer til at håndtere marketing, værktøjer til at håndtere salg, værktøjer til at håndtere kundeservice, og så efterfølgende samle al den interaktion og tilhørende viden i en fælles platform, og så stille den tilgængelig for relevante medarbejdere, uagtet hvilken del af organisationen de sidder i. Og alt det med fokus på at give jeres kunder en så behagelig, professionel, smidig oplevelse, som overhovedet muligt at handle med jer. Og den gode kundeoplevelse, den skal jo så efterfølgende gerne kunne måles i enten et forøget salg, fordi man har styr på sin tilbud, produktivitetsforøgelser, fordi man ikke skal gøre ting to gange. Det kunne være højere kundefastholdelse, fordi man svarer sine kunder rettidigt, eller det kunne være højere varemærket værdi, fordi man kommunikerer professionelt med sine kunder. Og SuperOffice CM er lige præcis den 360-graders platform, der kan det. Og på mange måder, så kan man sige, det at differentiere den gode kundeoplevelse, det er jo en nødvendig konkurrenceparameter, når man taler moderne salg. Og hvad mener jeg med moderne salg? Jo, med moderne salg, der mener jeg, at få sat strøm på alle de kontaktpunkter, der foregår i løbet af kunderejsen. Kontaktpunkter, hvor der foregår kommunikation, interaktion mellem jer og jeres potentielle eller eksisterende kunder, og så efterfølgende automatisere de kontaktpunkter. Og derfor så er kunderejsen måske blevet det sådan et af tidens helt store buzzwords, fuldt berettiget, hvis I spørger mig. Jeg synes, det er en utrolig god måde at anskue og blive gjort opmærksom på, hvad er det egentlig, vi udsætter vores kunder for i deres rejse gennem vores butik. Det er jo en rejse, hvor man gør sådan nogle oplevelser, man gør sådan nogle erfaringer, afhængig af, hvor hurtigt og hvor relevant man bliver serviceret. Og at de oplevelser og erfaringer er gode, måske endda ligefrem overstiger ens forventninger, jamen så udvikler vi en loyalitet over for produktet, leverandøren, og så forbliver vi kunder. Lever oplevelserne og erfaringerne ikke op til vores forventninger, jamen så køber vi ikke igen. Og det giver sig selv, det er noget skidt. Det er dels noget skidt, fordi det er langt dyrere at sælge til en ny kunde, end det er at sælge til en eksisterende kunde. Og det er dels noget skidt, når man lever en abonnementsbaseret forretningsmodel, som flere og flere gør i dag. Men et par ord omkring kunderejsen. Kunderejsen består af en række kontaktpunkter, som jeg var inde på før, som følger kundens livscyklus gennem marketing, salg og kundeservice. Den starter herude og kører rundt i det her evighedstegn, og det skal jeg prøve at sætte et ord på. Den starter allerede hernede, hvor
jeres kunder ikke ved, at de er markedet efter jeres produkter eller ydelser, indtil de lige pludselig bliver mål for en bannerannoncering. Det kunne fx være noget, I kører en IP-targeting-kampagne, eller de støder på en blog eller en video eller en artikel via de sociale medier, I nu engang kommunikerer på. Og det vil sige, at når de går ind i den aktive evalueringsfase herop, så er de ikke kun meget oplyste om, hvem der kan opfylde deres behov, men de er faktisk også meget oplyste om, hvordan. Den viden, den bliver så lige yderligere forfinet gennem, det kan være nogle webforms, hvor de henter yderligere materiale ned om jeres produkter og ydelser, eller det kunne være en chatfunktion på jeres hjemmeside, hvor måske et kundemøde bliver aftalt. Så går I ind i en tilbudsfase, og her begynder I bruger måske nogle skabeloner eller nogle salgsguides til hurtig og professionel tilbudsgivning og opfølgning. Og det er lige præcis her, at GetAccept kommer ind i billedet, og det skal Peter selv have lov til at forklare lidt mere om. Men det er denne her underskriftsproces, som vi jo så ønsker at gøre så let og uden nogen form for forhindringer som overhovedet muligt. Det vil sige, der skal helst ikke være nogen CFO eller vedkommende, som nu engang skal skrive under, som er på vej i sommerhus fredag eftermiddag. Der skal ikke være nogen printer eller scanner, der ikke virker. Og alt det skal Peter have lov til at fortælle meget mere om. Men nu er underskriften så kommet i hus heroppe, og kan man sige, kunden har fået en super god oplevelse af, hvordan det var at handle med jer, fordi at det har været en meget professionel oplevelse, fordi I har sat strøm på alle de kontaktpunkter, I nu engang kunne sætte strøm på. Så nu kunden har skrevet under og begynder så at erfaringsdanne, hvordan er det rent faktisk at være kunde i denne her butik. Det kan være, at de bliver en del af et onboarding-program. Det kan være, at de har adgang til en kundeportal, hvor de let kan lade sig informere om, hvad er deres engagement med jer. Og hele denne her rejse fra, de var op, out of market, hele vejen rundt i møllen herover til, at de har udviklet loyalitet over for jeres produkt. Eller hvis den oplevelse har været så positiv, måske ligefrem været lidt wow-agtig, så udvikler din form for loyalitet over for jeres produkt, og så kan kundeforholdet fortsætte herover frem for at afslutte her. Og det er jo det, vi stræber efter. Så det er egentlig en kort opfordring her fra til jer om, at I kigger på jeres egen kunderejse, kigger på jeres egne kontaktpunkter, hvad er det for nogle kontaktpunkter, I har med jeres kunder, og hvor har I et potentiale for at sætte strøm på noget data, og der for mulighed for at automatisere nogle processer, fordi det er det, vi gerne vil. Vi vil gerne automatisere, fordi automatisering betyder forøget produktivitet, det betyder færre fejl, det betyder ting, der ikke bliver glemt. Og det vil sige, at automatisering giver jer en mulighed for at levere denne her gode kundeoplevelse før, den her wow-oplevelse, og endda gøre det en lille smule mere omkostningseffektivt. Og det her med at have fokus på at digitalisere, sætte strøm på for efterfølgende at automatisere kontaktpunkterne i kunderejsen, det er et fokusområde for vores nuværende platform og den fremtid, som vores SuperOffice Generation 9 kigger ind i. Her tapper vi ind i nogle teknologiområder, som for eksempel marketingsautomatisering, customer engagement center, altså her, hvor vi har al den her kundevendte funktionalitet, interaktion, kunstig intelligens, cloud office collaboration og sidst, men ikke mindst, vores App Store. App Store, hvor man kan tilpasse sin CRM-løsning til specifikke behov. Det kan enten være virksomhedsspecifikke behov, eller det kan være branchespecifikke. Og i App Store, det er også her, I finder GetAccept. Og underskrift, det skal vi i hvert fald alle sammen bruge, uanset hvilken type virksomhed vi er, og uanset hvilken branche vi repræsenterer. Så med de ord vil jeg give det passion videre til Peter. Peter, han skal lige have lov til at få præsentatørrettigheder, og det tænker jeg er ved at være skilt sådan lige omkring nu. Perfekt. Tak skal du have, Pernille. Er der lyd igennem? Check. Stærkt. Fedt. Tak for introen, og først og fremmest tak til jer, der er mødt op til, jeg tror vi har
en kunde med os for at høre mere om SuperOffice. Og tak for muligheden for at lave det her webinar, Pernille. Jeg synes, det er super relevant at tale om mulighederne med at arbejde sammen i systemerne. CRM-systemet er jo i vores optik backbone for virksomhedens salg. Og det vi egentlig kommer at levere til markedet sammen med jer, det er jo noget helt nyt. En ting er jo den digitale underskrift, og den anden ting er, af, hvordan vi kan få den hurtigere, og hvordan vi kan få den oftere. Det er noget af det, vi lægger vægt på. Så nu vil jeg dele min skærm, og så vil jeg springe ud i det. Nu skal vi se en gang her. Det kører. Det er godt. Jeg skal lige have pakket mig selv væk her. Godt. Så vi har en lille agenda, vi skal igennem, og det jeg rigtig gerne vil tale om i dag og inspirere til, det er hvordan at ikke SuperOffice kunder kan bruge GetAccept direkte fra SuperOffice og skabe nogle virkelig nemme arbejdsgange, der ikke tilføjer flere problemstillinger eller mere bøvl eller få sælgerne til at vende mundvigene nedad eller lægge armene over kors og sige, hvad er det for noget møg, det gider vi ikke. Og det er faktisk rigtig vigtigt, at man har sælgerne med sig. Og der har vi bygget GetAccept ind i SuperOffice, det kommer vi til at kigge på. Men inden da, så vil jeg rigtig gerne tale om, hvordan man kan optimere sin salgsproces. Og udover selvfølgelig at introducere mig selv til dem, der ikke har mødt mig og kender mig, så kommer vi til at tale om sælgerens udfordring. Så kommer vi til at tale om, hvordan at de udfordringer kan løses. Hvad er egentlig det, vi hjælper med i GetAccept-regi? Hvad er det, vi hjælper vores kunder med? Der har jeg en case med til at understøtte de ret imponerende, synes jeg selv i hvert fald, og nogle gange næsten svære at forholde sig til tal, som vores kunder får ud af at bruge vores platform. Så slutter vi af med spørgsmål, og så er vi sådan set i mål. Så lidt om mig. Jeg er 37 år. Jeg er salgsdirektør i GetAccept. Jeg har ansvaret for det danske kontor, for de 8 mand, vi er lige nu, for at have bygget det op fra bunden af. Jeg elsker salg. Jeg elsker kommercielle, hvad kan man sige, dele af forretningen, lige fra marketing, growth hacking, forretningsmodeller, prisstruktur osv. Hvordan kan vi skrue på det her for at få kunderne til at benytte vores produkt, og hvordan kan vi bygge højt performende salgsteams? Jeg er doven, lyddoven, men jeg er også en vinder, og jeg elsker faktisk, hvis det er, at vi med færre kræfter kan gøre noget smartere, så vi kan bruge vores energi de rigtige steder. Det er sådan en helt kerneværdi, jeg har. Så jeg tidligere iværksætter har stiftet en virksomhed, som jeg solgte for et års tid siden efterhånden. Og nu arbejder jeg så i GetAccept, som er faktisk verdens 4 hurtigst voksende SaaS-startup PT. Skulle I få lyst til at kontakte mig efterfølgende omkring GetAccept, så er I altid velkommen min vej. Så, men det var lidt om mig. Hvis vi nu lige tager fat i GetAccept, hvad er det egentlig for en størrelse? Er e-signatur ikke bare e-signatur? Er det ikke bare noget, vi gør? Er det ikke rimelig straightforward? Jo, det er det, og det har det været de sidste 20 år i USA umiddelbart. Og derfor bruger 80% af de amerikanske virksomheder digitale kontrakter og e-signatur. Derfor så, og GetAccept, det springer ud af faktisk Silicon Valley og en meget populær og kendt accelerator, der hedder, hvad hedder det, 2 sekunder, jeg skal simpelthen lige have muted alt her, beklager. Sådan der, det gider vi ikke. Den her meget populære accelerator Y Combinator, og derovre, der var e-signatur ligesom noget, de fleste havde, så man var nødt til at prøve at tænke i, hvordan får vi underskriften? Hvordan vinder vi over de andre? Så da e-signatur blev en lovlig ting, og en anerkendt ting rent juridisk, det blev den, jeg tror det var i 80'erne, at man talte om det her, skulle være muligt at skrive under digitalt, ja, så opstod der en masse muligheder for at skrive under digitalt. GetAccept fokuserer på, hvordan får vi underskriften? Hvordan understøtter vi dem, der sender noget afsted til underskrift, til at få den hurtigere, oftere og nemmere, bruge mindre tid, bevare overblikket, og hvilke dokumenter har mere end andre dokumenter interesse og mulighed for at skabe vækst? Ja, det har salgsdokumenter. Hvordan kan vi give sælgeren overblikket? Hvordan kan vi gå fra en PDF
til noget mere interaktivt? Hvordan kan vi give kun en oplevelse af at få et tilbud, i stedet for bare at modtage en flad pdf i bunden af sin indbakke? Og det står for. Og derudover så giver vi sælgerne et overblik og nogle tools i hånden, som man ikke har set før. Så kommer faktisk til at fokusere på, og kommer til at fokusere på, hvorfor det er vigtigt i dag at have de her ting. Fordi hvad er det, der er sælgerens største udfordring? Så inden vi ligesom går til jeres potentielle salgsorganisation og de udfordringer, I måtte have der, som vi alle sammen står for, så tager vi lige et blik på kunden. Så hvad er det egentlig for en kunde, vi står over for i dag? Ja, det er faktisk interessant, synes jeg, fordi kunder i dag, og jeg tager mig selv typisk som eksempel, er enormt digitale. Altså, vi har ikke nødvendigvis det helt store behov for den gamle klassiske relationssælger, som vi havde engang. Jeg har personligt købt min bil, som er en forholdsvis dyr bil til omkring 250.000, via Instagram. Jeg havde aldrig mødt virksomheden eller firmaet, men de havde simpelthen så godt, at de virkede så troværdige, de var så gode til at kommunikere, og de var meget digitale. Det eneste, der irriterede mig, det var faktisk, at slutsedlen, den var ikke digital. Og så skulle jeg selvfølgelig hente bilen, det var meget fedt. For at sige, at vi som kunder er klar til at handle digitalt. Det sidste nye er, at jeg skal sælge et sommerhus, jeg har. Der findes simpelthen digital mailer, og det vil sige, at uden at vi skal bruge alt for meget tid med at besøge og sidde nede hos mailer af det her, så kan jeg faktisk, hvis jeg har lyst, fordi jeg føler mig meget digital og meget doven, indgå et samarbejde med en mailer, der kan sælge mit hus, uden vi nogensinde har mødt hinanden. Det synes jeg faktisk er ret fascinerende. Så kunderne er klar. Kunderne er mere og mere klar til at indgå digitale aftaler med jer. Spørgsmålet er, om I er. Og salgsstyrken, som hvis vi kigger på det her med sælgerens perspektiv, ja, så er det et spørgsmål om, hvilke tools sælgeren har sin tool stack til at løse de udfordringer, han har. Han har forhåbentlig et godt CRM-system og sorterer i sin data i og finde de rigtige relevante leads. Og så derfra, så skal han ellers have nogle flere tools at arbejde med. Vi kan ikke have en sælger, der lever med en notesblok og nøglerne til sin firmabil. Det er simpelthen for ineffektivt, og kunderne gider det faktisk heller ikke. Det er der rigtig mange analyser og studier, der viser derudover. Så hvad er det så for en udfordring, sælgeren står med? Fordi hvad er det, kunderne gør i dag? Ja, kunderne de er eksponeret for sindssygt meget data. De er eksponeret for sindssygt meget markedsføring. Og det, der er interessant, det er jo, at kunden i virkeligheden står med sindssygt mange beslutninger, de skal tage. Og derfor så kiggede GetAccept ind i, hvad er det for en udfordring, som kunden har? Kundens købsproces. Hvorfor er det, at vi ikke sælger i 100% af tilfældene, hvis vi ikke altid tager til konkurrenten? Hvad sker der med de sidste procenter? Og et studie fra Aberdeen Group, og der bliver faktisk studeret en del i det her, både fra Gartner, McKinsey og så blandt andet Aberdeen Group. Det viser så, at rigtig mange beslutninger ender i indecision. Altså no decision eller indecision. Og hvorfor er det, de gør det? Hvad er det, der ikke understøtter kundens købsrejse? Og det er altså nogle af de ting, vi har kigget ind i. Så det her, det er tal, I måske kan genkende. En gennemsnitlig hitrate, der måske er til den høje side her, i forhold til mange, i hvert fald over vores. Men også det her med, ved vi egentlig, hvorfor det er, vi tæver nogle gange? Og hvad er det, der sker på den anden side? Det, vi kan se, der er definerende for kunden, det er, at vi er i stand til at være til stede som sælger, når kunden har behov for det. Og en af de udfordringer, der er her, det er, at kunderne bruger mindre tid med sælgeren. De forventer mere effektivitet, så sælgeren har svært ved at holde fast i kunden. Kunden har mange ting, de skal nå. Så det her med at kunne bearbejde kunden gennem det traditionelle lange relationssalg, hvilket stadigvæk er vigtigt, det er slet ikke det, men det er faktisk vigtigt nogensinde, at sælgeren er til stede, når det er, at kunden har brug for ham. Og der bruger vi vores dokumentsporing. Det vil sige, at på baggrund af dokumentsporingen, så har vores kunder indblik i deres kunders køberadfærd. Det vil sige, når jeg sender noget afsted til mine kunder, eller når vores kunder sender noget afsted til deres kunder, via GetAccept inde i Surface, så har de altså fuld sporbarhed og indblik i, hvad der foregår. De ved egentlig real time, hvad kunden interesserer sig for, hvilke sider der interesserer, altså hvad er det, der er vigtigt for kunden. Det indblik har man ikke på en PDF i dag. Det er den ene vigtige del af det. Det betyder, at man ligesom kan fokusere på det, som kunden synes der er relevant. Man kan være aktuel, når kunden har brug for det, og man kan bruge sin tid rigtigt som sælger. Og det er vigtigere nogensinde, fordi vi skal arbejde med en ret høj volumen i salg i dag, og kunderne forventer egentlig, at vi forstår dem bedre nogensinde, selvom vi har mindre tid til det. Så det er med til at effektivisere sælgeren og have et indblik i,
alle hans tilbud og deres performance, og hvad der sker, og hvad kunderne interesserer sig i, og hvem der ikke interesserer sig. Skulle de så ikke interessere sig, eller gøre det, vi har regnet med, så har vi det, der hedder reminders. Så pointen er, at når vi har reminder i en software som GetAccept, så er det fordi, at kunderne i dag typisk er købeinteresserede, de er villige til at indgå en aftale med os umiddelbart, men de har bare sindssygt meget at forholde sig til. I kender det fra jeres egen hverdag, det her med at gå ud og gøre noget nyt, skifte leverandør eller finde en ny leverandør. Altså, det er hele tiden noget, vi skal forholde os til, hvis I er en af dem, der tager beslutninger om et eller andet. Og det er faktisk enormt tidskrævende. Og nogle gange, så sker der det, at der kommer noget nyt ind, og der kommer nogle andre, og der er hele tiden et eller andet, og du ryger bare længere og længere ned her i din kunders potentielle købsproces, og bliver mindre og mindre aktuel. Så vi kan faktisk hjælpe med at holde momentum, så hvis du nu skulle være blevet glemt af dine kunder i et kort sekund, ja, så kan vi faktisk ramme dem på telefonen, eller vi kan ramme dem i indbakken dagen efter. Vi laver nogle triggerbaserede opfølgninger, og det hjælper med, at de dokumenter, der bliver sendt via GetAccept, de bliver åbnet oftere. De bliver simpelthen åbnet oftere end alle andre dokumenter. Det er fordi, det ikke bare er en banal e-mail, der lander i bunden af indbakken. Vi gør brug af en masse virkemidler for at gøre dig mere interessant, og det virker. Så det kommer jeg faktisk tilbage til. Så er der selve e-signaturdelen, og den tager jeg lidt for givet, og der er måske mange af jer, der sidder her for e-signaturdelen, men det er faktisk den mest banale del af det hele. Det er, at vi indsamler et certifikat på modtageren, vi verificerer modtageren og kan sikre, at vi ligesom har, e-signaturen er valid og gældende. Og det er egentlig rimelig standard. Så det gør det dog trods alt vigtigt for kunden og let for kunden at skrive under på deres vilkår på deres tidspunkt, når de har mulighed for det. Apropos Pernilles historie om CFO'en, der kører til Vesterhavet fredag eftermiddag, og hvem er det, der skal skrive under? Måske er det den forkerte underskriver, der har dokumentet, og hvordan får vi det gjort, og vi skal sætte i gang mandag, og så bliver det glemt, og så onsdag bliver til torsdag, og så er det løbet lidt ud i sand, og vi bruger uforholdsmæssigt meget tid på en kunde, der faktisk gerne vil handle med os og skrive under, og det sker ikke. Så det er bare et must i min verden. Godt. Jeg tror, Siri reagerer på min snak her. Hvorfor er det så? Hvad er det, der kommer ud af det her? Så det, vi kan se, det er, når man bruger e-signatur, og man bruger de her virkemidler, så kan vi opnå en meget hurtigere time to close. Det vil sige, at vi får underskriften i hus. Hvad skal vi så bruge den tid til? Den tid, vi får tilbage, den skal vi bruge på de kunder, der endnu ikke er 100% købklar. Så vores platform giver dig simpelthen tid tilbage til at fokusere på de kunder, som måske endnu ikke er helt købeklar, og har brug for mere relation, mere opfølgning, flere dialoger, et møde mere, noget mere materiale, der understøtter dit salg. Og på den måde, så kan du tage nogle af dem, du måske ikke havde lukket før, og få dem lukket. Så det er tiden, vi giver dine sælgere og overblikket til at fokusere på nogle af dem, som måske kunne få lidt hjælp og så lukke. Og det betyder, at vi øger hitrater. Og hvis vi går tilbage til de her forskellige muligheder i GetAccept, så kan vi bare se, at der er en procentuel forøgelse, når vi kigger på alle vores dokumenter, der er sendt via GetAccept-platformen. Så dem, der bruger triggers af vores kunder, de forskellige engagement triggers, de har højere hitrate og flere åbne eller højere åbne rater i deres dokumenter. Det har jeg ikke lige talt med i de her slides. Så hvis vi kan være med til at skabe mere tillid, og det er blandt andet ved at demonstrere kompetencer og den her oprigtighed fra jeres side af. Ja, det kan vi ved, at du er til stede, det kan vi ved, at du fremstår professionelt, det kan vi ved, at du har en fantastisk god timing, fordi du forstår kunden. Faktisk det at forstå kunden og kan levere den viden og de kompetencer, den indsigt, dit produkt har på det rigtige tidspunkt til kunden. Hvis vi kan det, så understøtter vi deres købsrejse. Og så hjælper vi dem med at kunne tage en beslutning og føle sig trygge og skrive under med jer. Så det er faktisk det handler om. Og det er ikke bare mig, der siger det. Jeg er ikke bare ansat til at sige det. Jeg har faktisk valgt at arbejde i GetAccept, fordi jeg synes, det er fantastisk, hvad det er, det her bringer af muligheder til salg, og fordi jeg er så vild med salg. Og heldigvis så har vi kunder, der understøtter det. Troels, som var, vi havde en rigtig god købsproces med, som det jo også handler om nogle gange, det er, at han har været meget begejstret og indvilget i at sige lidt om det. Og jeg vil anbefale jer at læse nogle af de kundehistorier, I har, hvis I sidder tilbage med en form for skepsis omkring, er det her nu virkelig rigtigt? Kan det virkelig passe? Men det vi kan se, det er, at i stedet for at tage et par uger, så tager det et par dage, måske 5 minutter, at få underskriften i hus. Og markant er det for dem, at kunden oplever det lidt.
kunden synes, det er fedt. De skriver under via telefonen, de skriver under på farten, de skriver under, når det passer dem. Og det betyder, at de bruger meget mindre tid i Jobindex og får meget mere fra hånden. Så det er en virkelig god kundehistorie. Og de arbejder direkte fra SuperOffice og bruger workflowet derinde. Godt. Det var ligesom om platformen, og hvorfor det er så drøn vigtigt at udvikle på jeres salg og på jeres måde at arbejde med salg på og sende tilbud. Der er en årsag til det, og jeg kan virkelig, ja, jeg kan ikke understrege, hvor stor effekt det har for alle vores kunder. Inde i SuperOffice, og det er jo nyt for de fleste her, men det er et dejligt, simpelt salgsdashboard. Det er nemt at forstå, det er nemt at arbejde med. Det er sådan, at man kan lave sit tilbud direkte i SuperOffice, og det er virkelig rart at kunne blive i CRM-systemet. Man kan få hjælp til at få det lagt sat op sådan, så tilbudene ligesom ligger i SuperOffice. Så opretter man sit tilbud, eller på sin PC, hvis man bliver ved med det lidt endnu. Det er det første, man gør, når man skal bruge Get Accept. Så vælger man simpelthen at hente tilbuddet ind fra sin SuperOffice tilbudsskabelon. Så det vil sige, her der har vi ligesom tilbudsfanen, man lige har lavet sit tilbud, eller man har lavet det på computeren. Så henter man det ind i sin Get Accept fan, som ligger inde i SuperOffice. Så har man helt enkelt de her forskellige muligheder, som nu skal, man skal forholde sig til. Hvad skal der stå i emnefeltet af min e-mail? Ja, vi har jo nogle standardtekster, vi kan hjælpe med at få sat op. Så har vi en e-mail-tekst, som vi kender det, fordi det er jo faktisk basalt set som at sende en e-mail. Så har vi påmindelserne. Vi laver både en påmindelse i SuperOffice, det vil sige, vi hjælper sælgeren med at huske på, at han har noget i gang her. Så hvis der ikke sker noget på den anden side, så kan han lige tjekke op på, hvad der sker. Vi laver også påmindelser til kunden, hvis de ikke gør, som de siger. Og så har vi den her videohilsen. Og det er et af de steder, vi kan se, at vi skaber størst wow-effekt og hjælper kunderne med at få mere opmærksomhed. Det er, optager man den her personlige videohilsen. Folk, der har modtaget noget fra mig via Get Accept, de har i hvert fald set mig før via video. De føler, de kender mig en lille smule bedre. Den optager man direkte fra SuperOffice. Den popper op på ens telefon, og så er man sådan set klar til at trykke send. Man har overblikket, inden man sender afsted. Man har lige et preview af sit tilbud herover. Man har et preview af e-mailen, og man kan se alt det, man har slået til her. Og så trykker man sådan set bare send. Og via vores app, som jeg sagde, så kan du optage den her personlige videohilsen. Og den videohilsen, den kan bruges til virkelig mange gode ting. Du kan forklare dit produkt, du kan forklare platformen, du kan fremstå mere troværdig og professionel, og at du er nem at handle med, det er nemt at skrive under. En af mine kunder, som jeg hjalp i gang, er Dennis, som er CEO i Microsoft, og de har simpelthen bare noteret sig, at det gør så stor forskel, at han følger op på, om de bruger video, og de må ikke lade være. Så det er noget af det, vi prøver at opfordre vores kunder til at gøre rigtig meget, selvom at det er en barriere, man skal over. Man skal virkelig lige krydse nogle personlige forfængelighedsgrænser. Man har nogle personlige overbevisninger, som kan gøre, at man måske synes, at det er poppet eller for smart. Men igen tilbage til slidet omkring køberen. Køberne er klar. Køberne vil have det, og hvis de vil have det, så er det vores opgave at udfordre, ændre vaner og gøre noget, som understøtter deres købsrejse. Kundens perspektiv, det er dejligt enkelt. De modtager en mail, som vi kender det. Det er, I ser her, det er et Get Accept-dokument i en mail, sat op i en template. Den bliver brandet op i vores kunders logo og design og farver. Og det vil sige, at I simpelthen har mulighed for i e-mailen at fremstå professionel og rigtig flot faktisk. Så åbner man dokumentet. Det første, man bliver mødt af, det er den her videohilsen, som popper op, hvor man forklarer, hvad det er, der foregår. Jeg tror, at jeg sidder og vinker her. Det næste, der sker, det er, at vi kommer ind i et Get Accept branded univers, eller i et jeres univers her i virkeligheden. Der kunne stå SuperOffice, der kunne stå jeres kundenavn, og så er det jeres digitale kontraktunivers.
Herude, der er der simpelthen mulighed for lige at skrive og interagere med kunden, og det her, det er altså kundens perspektiv. Kunden åbner det her dokument op, de kan videresende det, de kan ringe til dig, de kan hente det ned på computeren, de kan printe det ud, de kan se modtagerne. Så de får simpelthen et overblik her over, hvad er det, jeg har modtaget, og har en masse muligheder for at interagere med dig og dit tilbud. Og når kunden gør det, det kommer vi til, så kan de jo så rulle ned i bunden, og måske skriver de bare under helt af sig selv, uden at have et møde med dig. Det er jo dejligt, når det sker. Det er jo sindssygt dejligt. Det er i hvert fald noget af det, der jeg synes, der er rart, det er for nye kunder. Det er, at jeg har på den anden side stadigvæk nu som sælger, både via app og telefon her og min indbakke, notifikationer om, at der er aktivitet, og hvad det er for en aktivitet, og jeg kan agere på den. Så underskriver man digitalt ved at klikke. Vi indsamler som sagt det her digitale underskriftsstempel på forskellige parametre, og vi har et hav af muligheder for at verificere modtageren via sms, eller via, hvad hedder det, kodeord, eller NemID. Så der er rigtig mange muligheder for at sikre underskriften, men den mest gængse og den nemmeste at arbejde med for kunden, og som vi aldrig har haft problemer med hos vores kunder, det er click to sign, altså juridiske udfordringer. Der er ingen juridiske udfordringer. Sidst fik jeg et spørgsmål, om det virker i Asien. Det virker faktisk også i Asien. Man kan skrive under med folk i hele verden. Der kan dog være typer af dokumenter, som skal have en notar i Kina. Det kan være, at den skal have et red stamp. De har nogle specielle, specifikke juridiske gældende regler i Asien for bestemte typer af dokumenter. Og vores anbefaling er, at man søger juridisk bistand i det pågældende land, hvis man har mange kontrakter der, som skal skrives under digitalt. Under alle omstændigheder, så gør det noget nemmere. Så er der underskrevet, og det er egentlig bare det billede her, jeg kan vise jer, som sælgeren har. Det er alt, hvad det er, der er sket her. Der er printet, der er blevet kigget, der er blevet gennemset og til sidst skrevet under. Og det er den real-time oplevelse, jeg som sælger har. Så det betyder, at jeg kan følge op. Så afrundingsvis, jeg synes det måske, der har været meget værdisnak i dag. Jeg synes bare, det er vigtigt at lægge vægt på, hvor simpelt det er. Nogle gange har vi fået en smule sådan kritik for, at det bliver for lidt produktorienteret, men det er faktisk, fordi det er så simpelt. Integrationen er vanvittigt enkel at sætte op. Arbejdsgangen og flowet i det er nem at sætte op. Det er rigtig, rigtig let at komme i gang. Det er i virkeligheden mere det her med at forestille sig at arbejde på en ny måde, og der kan vi se, at det er vigtigt at tale om, hvorfor det er vigtigt at arbejde på en ny måde i salg, med de udfordringer, som kunden har, og som vi som virksomheder har i en lidt mere digital corona-verden, hvor at vi stadigvæk gerne vil indgå aftaler med vores kunder. Så det her, det er ligesom vores værdiskabende CRM-integration med SuperOffice. Igen, jobindex-casen, det er omkring det her med implementering, det er sådan set, at da de var i gang havde implementeret SuperOffice og deres arbejdsgang i det, så var de klar til at gå i gang med at implementere GetAccept, og det tog en måned. Det er noget, hvor vi, og det er altså 70 brugere, så jeg skal hilse at sige, at det er noget andet, end når vi tager 5 brugere, eller 1 bruger, eller 3 brugere, der tager det et par timer, og så er der lidt opfølgning efterfølgende. Men det, der er vigtigt her, det er, at vi sidder med i starten, uddanner superbrugere og snakker om, hvordan det er at lave change management, og så er det egentlig bare at få skudt en masse dokumenter afsted, fordi når man får skudt en masse dokumenter afsted, så får man den her oplevelse af, at dokumenterne svarer tilbage, og det har man ikke nu, og det giver værdi, det giver sælgerne værdi, det gør dem glade, de synes det er sjovt, det er motiverende, de har et indblik og et overblik, de ikke har i dag. Så det er den værdi, sælgerne oplever. Så det koster 310 kroner integreret i SuperOffice per måned,
Og I er meget velkomne til at tage en testkonto og sidde og suse rundt med det. Vi har sådan en Ferrari-analogi her i huset. Det er, at nogle gange så giver vi nøglerne til Ferrari'en væk, og uden at instruere folk i, hvordan de kører den. Fordi det her, det er en platform, hvor man ændrer meget omkring måden, man kommunikerer med sine kunder på, og værdien først bliver skabt, når man sender dokumenter afsted. Så vi kommer til at kontakte folk, der tager testkonto for ligesom at løbe det igennem med jer og tale med jer om det. Book en demo. Bare book direkte en præsentation hos mig eller en af mine kollegaer, hvis I vil høre mere. Det er I meget velkommen til. Det her, det er endnu en gang, hvis man lige skal have et screenshot, eller så ved jeg, at optagelsen her bliver sendt bagefter. Og med de ord, så vil jeg sige tusind tak, fordi jeg måtte tale til jer og fortælle om GetExcel. Tak for i dag. Tak til Peter. Vi stopper. Så er der spørgerunde til dem, som måtte have spørgsmål. Yes. Tak til Peter. Vi stopper optagelsen nu, og så er der fri leg i chatten, eller også bare her rent. Og jeg kan ikke se.